dag vil vi vise vores spawn. Vi lige har fået lavet. Tog et Og par timer. det er, hvor der står læster. Der skal stå læser. Ja, vi laver det om på noget tidspunkt. I kan lige selv læse dem. I får lige 5 sekunder. Ja, og det vil så sige, hvis du læser de regler, der er her, så får du, så får du 2 diamant, efter du har det. Og så vil vi spørge dig om på nogle, så vil vi give dig nogle spørgsmål, og så vil du få nogle diamanter for det. Ja. Og det er så reglerne, I får lige 5 sekunder, eller 10 sekunder til at læse dem. Men dem kan de jo bare læse, når de kommer ind på server. Yeah! Så fuck that. Nå, lad os gå ud. Ja. Det er så serveren. Serveren. Eller spawn. Hvor går vi? Nå ja. Hvor går vi hen? Og så når jeg lige viser spawn her, så går jeg over til opfra. Når vi spawner opfra, så går jeg over til vores nye hus. Shit, man, der ændrer man i spawn. Skal vi lige vise vores nye hus? Jeg ser lige en spawn op her. Vores nye spawn. Det er så rigtig fint. Men i det hus, vi viser, der har vi ikke lavet det sidste nedenunder færdigt. Ej, den er bums, der er sat til en til derinde. Nej, det er en udstilling. Okay. Her har vi så en meget pæn bro, som Puma har lavet. Og det er så et meget fint hus, som med Tisler. Så er også med et sjældent fund. Ja, af din jukebox og en TNT. Nej, det er fordi, det er sjældent at se dem. Jeg skænder mig, hvis man sætter en Redtorch. Nej, det gør du ikke. Og herude har vi et toilet med kage. Nice. Toilet. Luk toilettet. Så kan man også lige tage et bad. Ja. Nok om det. Så har vi også en... som jeg kan se, så kan I også se vores hus er højere. Så går vi lige op og tester det. Så er vores hus. Og det er så mig, der har lavet køkkenet. Og Tigge har lavet sofaen og tv'et. Og der er tak for i aften, kan jeg så se på morskiven, eller på skiven. Og her har vi så et dejligt køleskab. Ja. I kan så ikke få mad, fordi... Ja. Nice. Og her kan man også lige tage noget ind. Meget dejligt. Ja, så kan man sætte sig ved sådan af. Ej, hvor er det fint. Ja, men så skal vi også lige vise den her. Nej, mand. Der er en, der gjort det. Der har vi så heller ikke fået lavet mange detaljer, men jeg synes lige, vi lige skal vise jer. Det her, det er sådan en. Man ligger godt. Og hvordan vi kommer ud af, det ved vi ikke endnu. Nej, det har vi ikke fundet ud af. Det er kun til admins og owner. Ja. Nej, owner. Ja, vi ses på serveren. Ja, vi håber, I kommer ind. Ses YouTube meget snart. Hej hej.